Ide erdem oas fösöste. Hurra, hurra, hurra. Funsigt godt sig en gave for, som hun har ønsket sig. Det var næsten ligesom at være i svømmehal, det her. Dengang vi var små. Mm. Jeg tror, det er bedst. Ja, det er godt. Hey, ved I, hvad jeg godt kunne tænke mig? Vi behøver et tidspunkt. Lad det vinde. Ja. Sæt ude i drivhuset hele dag. Og hvad så? For morgens skyld, jeg savner min søn. Og det tror du, det gør? Jeg forstår ikke, at man bare kan gå op i hver dag. Kan du det? Tak. Hvorfor kunne du ikke bare bakke op om det her? Bakke op om hvad? Ja, hvad tror du? Jeg har svært ved at... Ja, du har svært ved, men måske du kunne overveje, hvordan vi andre har. Han er glad for, at vi valgte den sten. Mister min søn. Jeg har ikke rigtig svært ved at snakke om det. Med navn som helst. Hun tænker nok, hvad er det for to hjemløse, der sidder der? Imad Mures. Du har et rundstykke, Nausch.